Nu skal I bare høre. Velkommen til Svanesøen. Vi befinder os her i Svanesøen i nærheden af Glamsbjerg. Men der er ikke nogen svaner til stede. Hvorfor er der ikke det? Vi har for at finde ud af det, der analyseret søen, og fundet ud af, at søen er næringsfattig. Der er simpelthen ikke nogen næringssalte til stede. Men hvorfor er der ikke det? Vi ved det ikke. Men vi har fundet ud af, at der er en meget høj nitratforsamling i søen. Men der er ikke noget fosfat. Kan dette bevirke, at der ikke er nok plankton til, at svanerne kan færde sig? Det er et godt spørgsmål. Dette vil vi gerne besvare. Jeg har netop opdaget noget stort. Der er rigtig mange forskellige insekter og andre vandlevende arter i denne sø. Men hvorfor kan svaner så ikke være her? Vi tror, at dette har noget at gøre med økosystemets ændring i søen. Vi tror, at det er fordi, at al denne plankton bliver spist af det dyreplankton, der findes i søen. Og derfor kan svanerne simpelthen ikke få noget mad. Jeg har i denne episode af Ude i Naturen inviteret mine 2 gode veninder, pædagogen Gerda og hendes lidt handicappede barn, Trunde. 오빤 강남 스타일 강남 스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 Hej Trunde. Jeg ved jo, at du er i gang med at læse speciale i biologi på universitetet. Jeg ved, at du har valgt netop Svanesøen som dit specialeemne. Hvad kan du fortælle om Svanesøens økosystem? Jeg står her med min gode soldaterkammerat Mogens. Vi er sammen læst biologi på universitetet, hvor Mogens valgte at tage speciale i søforurening. Mogens, hvad kan du fortælle mig om denne sø? Ja, goddag, jeg hedder så Mogens, og ja, nu står jeg jo så i den her dejlige sø, fyldt med dyr. Ja, goddag, så er jeg så tilbage igen. Nu har jeg fået noget beroligende, og som vi kan se her, så er der en... Gå. Ja, kom! Så er jeg så tilbage igen. Fik lige lidt mere. Men mig og Mester Extreme, vi har jo valgt at lave en biologisk analyse over denne sø, i stedet for en kemisk analyse, som man ikke altid kan stole på, fordi at for eksempel en forurening i sådan en sø her kan jo være. Men i år har vi så valgt at lave en biologisk analyse, fordi at den viser bedre, hvordan forureningen har været i søen. Og grunden til, at den er bedre, det er fordi man går ind og kigger på dyrelivet. De viser nemlig bedre, om der har været forurening, om der er forurening. Nu. Ja, vi har så fastslået, at søen er rent faktisk fyldt med renvandsindikatorer. Men hvilken betydning har det her for søen? Kan du forklare noget om det, Trunde? Ja. Ja. Det er helt rigtigt. Dette utrolig fascinerende program fortsætter efter reklamerne. Det sviger, men det klør. Fuck, det klør! Velkommen tilbage til Svanesøen. Nu skal vi høre om fotosyntese. Fotosyntese er, når f.eks. i denne sø, at algerne i søen optager solens energi, bruger denne energi til at omsætte, uorganisk nitrogen til plantemateriale. Dette plantemateriale kan så spises af, konsumenterne i søen. Grunden til, at jeg kalder det konsumenterne, er, at man i biologiske fagsammenhæng kalder det andet niveau i den trofiske kæde for konsumenterne. Det første trin er i dette tilfælde i vores sø, algerne. De omsætter det uorganiske nitrogen til organisk materiale. Noget andet, der kan ske med dette nu produceret organiske nitrogen, er, at de kan bruge deres egen respiration. I denne respiration, det er noget, som de bruger 19 år for at holde selv i live, spalter de det
organisk materiale produceret for at omdanne det til energi. Vi har nu undersøgt Svanesøen sammen med Trunde, Gerda og Mogens, og vi er nået frem til, at svanerne nok kommer tilbage næste år.